Vi er dem, der samler nogle penge ind til Danmarks Indsamling. Det er vigtigt for os at være med til at gøre en forskel og at hjælpe andre mennesker. Hvis det er så stort. Nu har jeg sgu haft et dårligt billede alle de år, så prøv på at vise, at det er ikke så farligt herude. Jeg håber, at der er noget godt at sige om vaskerådet, når vi så har lavet det her. Det føles sig, at det er en dejlig fornemmelse at kunne bidrage til dem, der har brug for hjælp. Jamen, jeg håber, at de penge, som vi samler ind, kan gøre en forskel i deres liv og ændre deres liv i en positiv retning. Det håber jeg på. Ja, og ved at stå sammen, så lykkedes det altså vores venner fra Greve her at samle 11.250 kroner ind til Danmarks Indsamling. Tusind tak for det rigtig gavmilde beløb. Godt gået.